Hej alle sammen, Axel her fra Rødgrød Flødegamers, og det I skal se lige nu, det er mig og John, der flyver rundt i fly i Arma. Vi flyver i danske F-16 fly, og det er sådan lidt inden i, jeg startede bare med at optage sådan, da vi havde var kommet op i luften og havde fløjet lidt rundt og skudt. Så jeg har alle mine missiler skudt af, så jeg brugte kun min gun, og så John han er bare sindssyg og tager alle mine kills. Bitch! Men jeg håber I vil nyde videoen. Ja, din wingman, som det hedder. Kill confirmed. Nej. Jo da. Jeg confirmed dit kill. Jeg tror, der er rigtig meget confirm, når der er radio. Fik du ham? Han skulle så ud. Så er fik du. Der er en herude. Der er en lige oven på mig, jeg ved ikke. Den fjende, der er en fjende lige der oven på os. Warning. Ej, så er du efter ham, jeg også lige har valgt, typisk. Han kom lige ind. Oh, shit. Warning. Fuck. Hvor er han henne, mand? Før forbi mig, mand. Warning. Beta, John. Lad mig intercepte ham. Stall, fuck. Ej, og så tager du ham. Jeg skulle da være efter med jer, så jeg ligger rundt om ham hele tiden. Dammit! Hov, min arm der. Vil du lige se en pro flying skill skyde ham ned nu? Er du klar? Bøj, jeg skal lige om bag ham. Det var svinsk, det der. Jeg havde ham på corner-aksel. Jeg sagde, at jeg tog ham, fordi jeg ligger lige bag ved ham alligevel. Okay, ham der kommer forbi, der er mig nu. Hvor fanden er han der? Nej! Shift-tab igen! Det er da irriterende. Man kan ikke logge on og hvad hedder det, og kigge rundt samtidig. Jo, for det hedder alt. Jeg kigger rundt på alt. Ja, det er rigtigt. Alt tab, så det er også en måde at tab ud på. Okay, ham derovre, han er min. Prøv at se. Han tager ham. Ja. Hvor omkom. Han skød så også ud. Sprang ham. Pilot left. Unknown ejected seat. Left. Kæft, jeg elsker arme nogle gange. Jeg skyder bare dem, der er sad inde. Ham piloten. Så får jeg kill. Who cares nobody. Oh, jeg ramte hans stol. Jeg tror, han er død. Der er et par stykker ude mod syd. Jeg tager sig mod ham mod vest. Oh fuck, jeg kører alt for hurtigt. Det her fly, man.
Hvorfor ikke? Fik jeg? Jeg ramte ham slet ikke, hvor lederen. Warning, warning. Warning, warning. Oops. Nu ryger de sidste flares. Bare straight ahead. Lad være med at gøre det svært for mig, de lorte fly. Warning, warning. Der er ikke flere. Jeg fik ham da. Nu er jeg så bare ikke flere flares, og jeg har kun 30 skud tilbage. Going down, bitch. Heldigvis med dubstep. Ja, det går. Ikke flere skud tilbage. Hvor mange er der tilbage i fjendtlig fly 1? Aner. Ej, så er der en, der skyder mig, mens jeg gør med nak. Jeg har slet ikke nogen skud tilbage. Så nu handler det bare for mig. Okay, der er ret mange tilbage. Fanden, oh, det var Nightwish. Lufthavnen er dernede. Så jeg skal flyve mod syd for at komme til lufthavnen. Fint. Oops. Jeg fornemmer, at mit fly landede midt inde i... Nå, fyr, det var jo ved en hangar.